et rent dansk opgør, mine damer og herrer. Vi skal have i det blå hjørne fra fighterzone.dk/rumblesport give en kæmpe stor hånd til Jonas Troost. Og første mand i buret bliver så Jonas Troost. Han lader sig lige op, og så bevæger han sig nu stille og roligt frem mod buret. En dansk professionel fighter, der har været i gamet i rigtig, rigtig lang tid. Som sagt, som jeg sagde tidligere, har han været til VM. Det første danske land, som blev sendt til VM tilbage i 2014, hvor jeg også selv havde fornøjelse at være med. Desværre for hverken både mig eller Jonas gik vi videre på første runde, men altså en amatørkæmper, der var til VM i 14. Jeg nåede trods alt 10 professionelle kampe siden der, og nogle flere amatørkampe. Han har kun haft 2 professionelle kampe på de godt og vel 6-7 år, der har været siden der. Så lad os se, hvad han bringer til buret i aften. Han må jo i hvert fald have fået lyst til det igen jo, og give det et skud mere. Jeg tror aldrig rigtigt, man sådan helt mister lysten. Jeg har også stadig lysten, men der er stadigvæk noget, der hedder alder og nogle andre ting, der selvfølgelig spænder ind. Jonas er 27 år, så han har stadig en del over de af, og det tror jeg også, vi kommer til at se nu. Jonas Troost. Og som sagt, vi er jo rent dansk opgør, så vi skal have en anden fighter i buret, mine damer og herrer. I det røde ringhjørne, der har vi fra Arte Suave. En stor hånd til Oscar Lange. Og så fra Arte Suave, der er det Oscar Lang. Han kommer her. Og som jeg snakkede om tidligere, så er det altså Oscar Langs anden professionel kamp. Han havde sin debut for godt og vel 2 måneder siden i Aarhus, hvor han mødte norske Torbjørn Magyayev. En kamp, som gik tiden ud, men en kamp, som også blev domineret af norske Torbjørn Magyayev. Ikke at Oscar ikke havde nogle gode aspekter i løbet af kampen, men tydeligt, at den norske bryder havde overtaget, når kampen kom til gulvet. En lærerig kamp. Det er der ingen tvivl om. Det er altid lærerigt at komme ind og tage en kamp, der løber tiden ud og få noget ringerfaring og mærke det her niveau, når det er 5-minutters-runder i stedet for 3-minutters-runder. Selvfølgelig vil man altid gerne tage sejren, og det vil man også gerne i sin debut. Men altså, han kommer her ind i buret med en overbevisning om, at han måske skal tage sin første sejr i aften. Hovedkamp, kamp nummer 12. Værsgo. Og det ved vi om et kvarter. Eller måske før. Eller måske før. Og så er vi altså klar til første runde her i co-main eventen. Jonas Troost og Oscar Lang. Pænt tempo fra start af. Nu sige gode jabs her, Oscar Lang fra start af. Så lidt mere fart i hænderne for Oscar Lang til at starte med. Men altså Jonas Troost står stadig godt og kommer altså ind og rammer meget godt med de jabs der, Oscar Lang. Det må man sige. Der er altså snap i de hænder der. God low kick. Så
formår Oskar Lange altså her med et lowkick at få Jonas Trusen tur i gulvet, men han er hurtigt op og stå igen. Det kunne godt se ud som om, som jeg ser det i hvert fald, at Oskar Lange er helt tilfreds med, hvis de tager den stående. Han ser i hvert fald ret komfortabel ud i den position, han har lige nu. For det her jab til at køre og få sat nogle lowkicks på. Godt og vel 2 minutter inde nu her i første omgang. Men altså igen, vi skal huske på os, der sidder og ser de hjemme i stuerne, folk der sidder her i salen. Nu er vi altså i pro-kampen med mindre handsker, der skal altså ikke lige så meget til, som i de amatørkampe, vi har set tidligere i aften i forhold til, når slagene rammer. Nej, det er helt bogstaveligt ikke ret meget mere end stor havehandske. Så søger Jonas Troels altså glimten for første gang. Vi er halvvejs. For Oskar Lange altså brugt her igen. Det har han ramt igen der, Troels, men han er nu selv kommet ind og connectet også et par gange. Ja, det synes jeg, han har. Han presser altså godt fremad nu, men bliver altså også ramt nogle gange på vej ind her. Flot high kick her, Oskar Lange. Sad godt lidt parat, men flot sat op. God snaps her i hænderne. Stempler ham altså ind, det må man så bare sige. Kan han passe på, at han ikke bliver for ivrig? Kan være, Jonas Troels ender med at prøve at sætte en nedtagning på her. Han bliver i hvert fald presset godt baglæns nu, og slagen sætter sig. Den sad hårdt, den der, til kroppen, så ud som om Jonas trækker sig i hvert fald lidt. Der er altså snap i de hænder der på Oskar Lange. Jeg vil ikke sige, at Oskar Lange rammer efter behag, men han rammer meget. Og han er tålmodig, Oskar Lange. Trædstunder tilbage. Det er en god højre her, Oskar. Flot lov til Jonas Troost. Det er gengæld af Oskar Lange. Lav og så høj. Lav høj hele tiden. Send højre high kick, når du føler for det. Oi, godt væk, godt væk. Lille tydeligt af Oskar Lange ramper gangen. Jonas Troosts næse er begyndt at bløde en lille smule. Og det er altså de her snappy jabs og kryds, der ind imellem kommer. Send kraftkick. Kraftkick. Og så er vi altså færdige i første omgang. Ja, han skal Troels skal finde på noget. Det skal han. Han står lidt for stille foran ham, og altså bliver ramt med de her snappy jabs, og kryds, der bliver sat sammen ind imellem. Men altså tydeligt at høre, at der er en masse Jonas Troels-fans med her i salen, der i hvert fald sidder og prøver at give ham noget kampgejst og råbe ham op. Så ser vi altså igen her nogle af de her exchanges, der har været mellem kæmperne. Og der kan vi altså også se igen, at Jonas Troels var altså også ramt med de her korte hooks, når Oskar Lange kommer fremad. Kommer high-kicket. Jonas blokker det rigtig pænt, men stadigvæk et high-kick med noget power. Så kommer den her jab kryds lige bagefter, som rammer og connecter med begge slag. Troost kan måske satse lidt på, at de der mange lowkick, de begynder at akkumulere sig og få sin effekt, måske midt i anden omgang. Det gør de helt sikkert, det er der ingen tvivl om. Lad os prøve at se, om det fortsat bliver taktikken, eller om kampen måske tager en drejning og går et helt andet sted hen.
5 minutter gået, og så er vi altså i gang i anden omgang. Flot high kick her, også der lang. Der sidder rent ind. Og han rammer mange gange. Gode slag her hver gang, at Jonas Tro slår så, eller sparker så. Sætter Oscar altså counter på. Så søger Jonas Trostad altså ind her igen. Og prøver at se, om han får dobbelt underhook og prøver at tage Oscar Lang ned. Der formår han her at komme til guard på Oscar Lang. De ligger foran i spuddet lige her. Ja, og bløder ud over det hele. Det må man sige, der bliver blødt hjem her foran os lige, hvor vi sidder cage-side. Og det gør altså også, at både Oscar og Jonas Troels, der er utroligt glatte nu, fordi at det selvfølgelig har samme effekt, som vand vil have, at man lidt kan glide af og glide ud af de forskellige positioner. Men Jonas Troels formår altså at holde en god topposition. Oscar Lang kommer til underhook og prøver at se, om han måske kan komme ud af det, man kan kalde lidt en bagdør. Men igen så er begge kæmper super glatte nu for Oscar Lange, altså givet ryggen til Jonas Troels der. Og Jonas får hooken ind og kommer under halsen. Og det er virkelig, virkelig blodigt nu. 3,5 minutter tilbage af denne omgang, det er altså været det, der er med til, at Jonas får ændret kampens udfald, hvis der han formår at holde den her kontrol på ryggen og komme under halsen på Oscar Lange. Men det bliver vel ikke nemmere, når de er så glade? Nej, det gør det ikke. Og som vi kan se her, så får Oscar Lange altså også vendt rundt ind i mellem benene på Jonas Tro, som forsøger lidt en armbar, men kommer Oscar Lange altså ud, skal han passe på benet. Kommer ud her. Og så er det altså formår Jonas Troels altså forvente endnu en gang at komme helt op af buret her, hvor vi sidder. Men hvorfor han ikke forklare mig hvorfor? Fordi god albu her. Oscar Lang styrer det jo fuldstændig, når de står op. Hvorfor søger han den infight der? Hvorfor giver han ikke bare slip og siger, okay, lad os rejse os op, det går jo fint? Jamen, det er jo lidt det der kampens hede, når man lidt står der, ikke? Så bliver man jo lidt nødt til at tage en beslutning. Og med, at der er så meget blod lige nu, så er kandvandsen altså også noget mere glat. Og som nogen måske lagde mærke til før, så det pres, Jonas Troels lagde op imod Canva, eller op imod burvæggen, der gled han altså på fødderne, fordi han simpelthen ikke kunne stå fast. Og nu har vi også lige en forbundsmand ind og tør canvasen af, fordi der simpelthen er så glat derinde nu, på grund af det her blod. Men det ser ud til, at Jonas Troels får lov til at fortsætte. Og det er klart, at en så dygtig fighter som Troels, der er jo farlig for alle, så længe kampen er i gang. Det er der slet ingen tvivl om. Der er ikke noget, der er skudt før kampen. Den er færdig, og gong-gong ringer, eller en af dem bliver stoppet. Så der er ikke noget, der er vundet nu overhovedet. Så er vi altså i gang igen. Forsøg på et jumping knee her, Oscar Lang, tror jeg. Og så tror jeg lidt, han prøver at sætte tempo på nu, måske. Hold dig aktiv med armene. 1-2, han er træt. Nu kommer der 1-2 fra Lang lige om lidt. Men altså ikke Jonas Troels, der begynder at gå baglæns eller på nogen af rørt af. Han er så ramt. Det er en fighter. Det er stor respekt. Så er vi altså godt og vel halvandet 2 minutter tilbage af anden omgang her, som fortsat er en stående kamp nu her igen, ude på afstanden, der hvor Oscar Lang indtil videre har domineret mest, men altså der er ikke noget, der er afgjort, som jeg sagde tidligere. Søger Oscar Lang altså klinten igen, får sat nogle knæ på Jonas Troels for venten, og sat en enkelt albu ind, inden de bryder igen. Det flabede
counter for Jonas Rose her, der kigger efter det high kick, der ikke ramt. Aktiv med armene, Ossi. Aktiv med armene. Der er ikke noget nyt. Der er en fast, Jonas. 1 minut tilbage, Ossi. Lad os lige skrue tempo op. Flot højre der igen. Ja, tempo op. Og der skulle han altså lige blive i kampen, Troels. Det skulle han. Der var han altså lige et vækket øjeblik, og det gør altså også der langt for mulighed for at tage Jonas Troels ned. Godt 30 sekunder tilbage her i anden omgang. Små 20 sekunder igen. Jonas Troels formår at komme op og stå. Oskar holder et godt pres med panden på hagen her, men selvom Jonas Troels får vendt, og kommer altså ud i glinsen igen i 10 sekunder. Igen her, godt jab, den rammer altså tydeligt af Jonas Troels der. Der noget mere ramt af de her. Flot high kick igen her, Oskar Lang. Og så er vi altså i tredje omgang. Det var en det spark, der gjorde også. Han er en lille smule rystet nu, tror jeg. Ja, det er skudt. Det er i hvert fald tydeligt at se, at han er ramt hårdt. Ja, det er han. Men også rutineret at se, når ja, det gør de jo begge to. Det er jo dygtige fighter deroppe, men man kan godt se, når de slår deres hooks, så fører de slaget igennem. Fordi hvis ikke de rammer, ja, så kommer der jo altså en albu bagved. Og det gør der, og det er også den her clinch, hvor der er plads til nu. At når det er de, hvis ikke de holder deres clinch og holder fast, så er der altså plads til de her albuer, der kan komme lige ind over. Men som vi kan se her på Oscar nu, tror jeg, kommer det her. Hvor det er, Jonas Troels, han lidt ruller væk. Der kommer et spart her, hvor han vælter. Der kommer middelkigget. Og et highkick, Jonas Troels. Men nu er vi altså klar her til tredje og sidste omgang af den her featherweight-opgør. Så er vi i gang igen. Åh, den sad hårdt, den der. Den gjorde på Jonas Troels. Ja, så skal han altså følge op. Jonas Troels formår at forsvare det, altså. Trækker lidt en dart ind i stedet for at prøve at overleve det her. Han er under pres nu, Troost. Det der spark, det dræner, det tømmer alt, hvad der er luft. Det var tydeligt at se, at han var ramt der, men altså, han formår lige nu at klare frisag at komme stedet på en position, hvor det er, han kan i hvert fald lige overleve lige nu. Så giver han altså Jonas Troost plads til at komme op igen. Og sparket, som vi så her lige før, det var også, som jeg har snakket om mange gange før, det her med at sætte sparkene op ved at blive ved med at presse med sine slag, og på et eller andet tidspunkt, så åbner man altså kroppen, og det er derfor, det her middelkick kunne gå så rent ind. Og der må snart komme et mere. Så skyder Jonas Troels altså ind. Oskar Lang forsvarer. God albu her, den højre her, Oskar Lang. Sidste 3 minutter. Der kom det der snappy jab igen, som vi har set næsten gennem hele kampen. Der kom det igen til kroppen. Og han har slået slaghånden direkte, og så er vi altså. Godt forsøg her med en overhånd af Jonas Troost. Kommer den her med højre, går til kroppen.
Det er altså igen tydeligt, at Jonas Troels, han er altså ikke færdig nu på nogen måde. Prøver stadigvæk at sætte sin ting på, der kommer han igen til kroppen. Ja, nu tror jeg. Jeg ser, om han ikke kan afgøre kampen nu, Oskar Lang. Han presser i hvert fald fremad. Hvis han rammer ham igen med det middelkick der, så... Du højre her, jabbet igen. Lægger altså højt pres nu her på. Går så kroppen med venstre hook. Du højre igen, endnu et spark. Lad os se, hvor langt han bliver stående, Jonas Troost. Han bliver stoppet. Han bliver stoppet næste gang, han bliver ramt. Halvandet minut igen. Kommer der. Hold presset. Fantastisk, han bliver stående, Troost. Det må jeg altså sige, der er altså noget hjerte bag Jonas Troost, der bliver stående her. Og lad de her slag og spark ramme på den måde, de gør lige nu. Forsøg at spinne en back kick, eller back spin. Forsøg på Jonas Troost for nedtagningen. Kan han passe på hovedet, Jonas Troost? Et minut tilbage. Så skal den have altså alt, hvad den kan for Jonas Troost side, hvis det er, han skal hive sejren hjem her, for jeg tror altså ikke, han kommer til at tage den på point. Nej, det gør han ikke. Det er sidste udkald nu. 45 sekunder tilbage. Vi nærmer os det sidste halve minut. Det er Troost moment nu, hvis det skal være. Det er det eneste sted her, nu han kan vende kampen. Det er ved at stoppe Oskar Lang her på toppen. Som de ligger, kan jeg ikke rigtig se. Der er ikke rigtig noget. Oskar Lang prøver bare at lukke ham ned. Han har godt og vel 15 sekunder igen. Gode slag her, Jonas Troost, der viser stadigvæk overskud og mulighed for at prøve at komme videre. 10 sekunder tilbage. Pas på hovedet her. Sidste forsøg på et submission-forsøg. Oskar Lang forsvarer. Kom op og stå. Han prøver igen her. Og der går tiden altså. Sikke en kamp. Hold da op. En kamp, vi har fået os her. Også anerkendende klap fra kamplederen. Helt bestemt. Rigtig, rigtig flot. Oskar Lang, der hopper buret. Overbevist om, han har taget sejren og gjort det, der skulle til i aften. Det er sikkert en herrefight. Og hvordan Troost, den bliver stående på de spark der, det er godt nok, det kræver, hvad der er. Der er det altså kun sokkeholderen, der holder ham op. Til ham, man. Desværre kampen tog lidt længere tid, end jeg forventede. Otto betaler ikke timeløn, men det går sgu nok. Der var et par gange, hvor du får det her middelkick til at virke, og det er tydeligt at se på Jonas, at han bliver hårdt ramt.
hvad kan man sige, efter hvorfor følger du ikke op på det, og så ligesom prøve at se, om du kan få afsluttet kampen? Jeg vidste godt, at Jonas svinger lidt med armene, så jeg var bange for, hvis jeg går for meget efter kroppen, at jeg ville blive ramt af svinget, men han sendte også et par gode low kicks, som jeg godt kan mærke nu, hvor det gjorde også uden at ramme ham, så det var lidt imellem smerten og taktikken, at vi stod der. Det var en fornøjelse for os at se kampen her i aften. Også langt med damer her på professionelle sejre. Stort hånd til begge kæmper.